Hej, mit navn er Christian Aarhusbjerg, og jeg vil gerne demonstrere forskellen på harmonika med og uden cassotto. Jeg sidder først her med en harmonika uden. Det er en Bugari Senior Fisa, som er en 4-koret harmonika, og som sagt uden cassotto eller tonekammer, som nogen vil kalde det. Den har 4 række tonestokke, som alle sammen sender lyden direkte ud, og det vil sige, at lyden der bliver lidt mere skarp og man kan sige uforstyrret ud af harmonikaen. Den anden harmonika, som jeg viser, den har de samme type tonestokke, dog med cassotto. Jeg kan lige sammenligne. Man har her en 16-fods stemme, eller den nogen også kalder for basun. Og den vil I kunne høre, når det er, man finder harmonikaen med cassotto frem, at den er blødere i lyden. Den er lidt mere skarp, men det kan også noget. Det er jo sådan ligesom en smagsag, hvad der man har lyst til. Og en 8-fods stemme uden for cassotto. Og så med en violin, 2 8-fods stemmer her. Det skal siges, de er stemt lidt forskellige, de to harmonikaer, men ideen skulle gerne være lidt den samme. Det er lidt mere skarpt, det her. Den her harmonika har også en piccolo. Og det er som sagt uden for cassotto, men når man blander piccoloen og basunen, så får man sådan en orgel-lyd. Så er jeg tilbage igen, og det er med en anden Bugari. Det er en Bugari Champion Cassotto. Godt nok en juniormodel, men det gør ingen forskel her. For lige at starte med 16-fods stemmerne her, så vil I kunne høre, at de er i cassottoen. Der er 16 fod og 8 fod, som er i cassottoen eller tonekammeret. Og det lyder sådan her. Og der kan man så høre, at de allerede er lidt mere bløde i stemmerne, og det samme gælder for 8-fods stemmen her. Og faktisk på den her harmonika, der har jeg en 8-fods uden for os, så der man kan få en meget direkte sammenligning. Der kan man høre, at den er mere direkte, lidt mere skarp i lyden. Når man så kombinerer de to, så får man en dejlig klang ud af det. Man kan sige, det er sådan lidt de bedste for begge verdener, man sætter sammen. Og så nævnte jeg det der med piccoloen sat sammen med basunen eller 4-fods sammen med en 16-fods, så får man den der organlyd, hedder den. Det var en 16-fod og en 8-fod, som begge to var inde i cassottoen. En harmonika med cassotto eller tonekammer, det er typisk en lidt dyrere harmonika. Det er typisk også en lidt tungere. Der er sådan lidt mere materialer inde i harmonikaen, som øger vægten på instrumentet. Men det er altså også et instrument, som ligesom har lidt flere muligheder lydmæssigt. Nogle foretrækker det ene, og nogle foretrækker det andet. Og ja, det er en smagssag. Og nu har I hørt forskellen.